skal jeg byde velkommen til dagens cola smagning. Jeg har fået fat i en Coca-Cola, som jeg skal forsøge at smage. Jeg har prøvet forskellige colaer, men det her det skulle efter sigende være den bedste. Så nu prøver vi, og så ser vi altså om den er rigtig god, som de siger. Jeg har taget den med her. Der er nogen, der har drukket af den i forvejen. Det er lidt ærgerligt, kan man sige. Det giver ikke helt det samme. Hvis man først har åbnet en colaflaske, så er det lidt, faktisk lidt irriterende. Men jeg tror, det er ungerne, der har været på spil eller et eller andet. Men den smager stadigvæk godt, har jeg fået at vide, så nu prøver vi altså. Den er god. Den smager rigtig godt. Jeg tror, den er lavet på rigtige colabønner. Den er rigtig god, men jeg tror, man skal drikke lidt mere af den, så jeg tror, det giver bare et bedre resultat. Prøv lige. Faktisk den anden tår er faktisk lige så god som den første. Man kan smage den i lang tid efter. Også, jeg synes faktisk, jeg kan mærke lidt ude i ørerne også, men altså, den er faktisk rigtig god. Jeg tager lige en to mere. Den er faktisk... jeg tror måske, det er det bedste, jeg har smagt indtil nu. Den har, jeg tror, den har noget kulsyre, der på en eller anden måde er præpareret bedre end mange af de andre colaer, og bønnerne er fantastiske. Jeg kan ikke sige andet end, at det er helt klart værd at prøve. Det er det. Det snurrer helt. Jeg er jo mine ben lige ved at falde af nu, så jeg bliver nok nødt til lige at aktivere dem lidt, så jeg bliver nødt til at stoppe nu.